sejler den her vej! Der er ikke... Det er Derby. Det er han, der er rigtig sorte skyer, den der er helt lys. Fucking langt ned, og det er fucking højt. Og vi er på vej hjem til Danmark. Fra London, baby! Danmark ligger derovre. Eller man kan ikke se det. Det er en dum, ja. Nej, nu skal jeg ikke gøre det her. Nå, men vi ses. Ups. Her der smager det super godt. Sprøjter lækker. Prøv at sige noget. Filmer du? Lige nu får vi frokost. Hvem er den? Hvor er den? Hvorfor? Det er fordi det er svært for dem at svare. Det er London, baby. Det kan godt, det godt. Okay, hvem er vi? 9. klasse. Hvor kommer vi fra? Og hvor er vi på vej hen? Hvor er vi været hen? Nu! Alle sammen. For en god tur. Og jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Ej, det er faktisk rigtig hyggeligt. Tud, tud. Jeg er god. Ej, det kan jeg ikke. Og jeg er rigtig glad for at være sammen med jer. Og hvor er vi på vej hen? Vi er i gang med at lave en reportage. Vi er på vej hen til Juliane. Hun er i gang med at pakke, og vi har rigtig travlt. Juliane, hvad laver du lige nu? Lige nu pakker jeg min jakke. Det er spændende. Det er top news. Hvorfor pakker du din jakke ned? Det er fordi, jeg skal hjem til Danmark. Hvorfor har du ikke din jakke på? Fordi jeg har en anden jakke, der hænger lige derovre. Okay, må vi gerne filme, mens du lægger den ned i din kuffert? Okay. Okay, det står et øjeblik. Sig, hvad du føler. Lige nu er jeg virkelig nervøs. Jeg vil bare gerne sige tak til mor og far derhjemme. Og tak til min kat, Bertha. Du har virkelig været en stor hjælp. Tak til min 49 katte. Okay. Vi siger tak herfra. Hvor er vi nu? Vi er på Fingeren. Hvor skal vi hen? Vi skal hjem. Hvor har vi været henne? Vi har været i London, baby. London, baby. Nå. Sig London, baby. London. Vi forlader nu ski. Ja, vi er så Ollerup Friskole, og vi er lige ankommet til Danmark. Vi har lige været med en færge ret lang tid. Vi er lige ankommet til Danmark, ikke? Så vi er ret trætte, og vi gider ikke mere. Og vi skal med et tog nu, og vi går rigtig langt. Og så den der skole, vi fulgtes med, er der også. Det er ikke her. Den er ret tung, men okay. Hej. London, Danmark. Ej, okay, baby, det kan jeg ikke. Har du sagt, hvem vi er? Ja, vi er 9. klasse fra Ollerup Friskole. London, baby. Danmark, baby. Hej, Hammu. Hej. Hvad laver du? Prøv at sige, hvor vi er henne. Vi er på et togstation. Og hvor har vi lige været henne? Vi er på Esbjerg, siger Ida. Men Okay, og hvor er vi på vej hen? Vi er i Esbjerg. Vi er i Esbjerg. Vi er i Esbjerg. Det tror jeg på. Okay. Vi har lige været på færgen Vi er i og Esbjerg. kedet os røv meget. Ja. Men der var godt bad og godt toilet. Okay, det var Jeg vil godt. gerne lige rette Ida, fordi hun sagde, at vi er på Esbjerg, og det hedder, at vi er i Esbjerg. Ah, okay. Så, Har jeg spurgt jer, hvad I synes om turen? nej, Ja, det har Prøv du at sige spurgt det mig så. om. jeg Jeg har givet dig synes, svar. jeg synes, jeg har ondt i fødderne. Okay, det er din mening om turen. Ja. Jeg kan være din mening om turen. Har du set det der TV-program Pelle Vinegård? Nej, jeg har ikke lyst til at se det. Jeg tror, det minder om det. Det der med Vild med Dans, hvor han danser. Ja. Føj. Har det noget med London at gøre?
Okay. Bjarke, det er vild med dans. Hamu, det er ondt i fødderne. Bliver det her en dokumentar? Ja. Sig noget om turen. Jeg synes, det er en meget hård tur. Men det var ikke sjovt heller, ikke? Lidt. Jo, det er lidt hyggeligt, men det er også lidt hårdt. Ja, okay. Har du været sur meget? Ja, jeg har været meget sur. Har det været meget hårdt? Ja, jeg har været specielt sur på Bjarke. Hvorfor? Hvad har Bjarke gjort? Doing your mom, doing your mom. Altså, Har vi Bjarke. gerne holde det privat. Ja. Det er noget med en stige. Nå, den historie har jeg hørt. Hvad har du at sige, Bjarke? Doing your mom, Altså, doing hvis du your har, mom. har du at sige til et forsvar? Hvis du har Rikard Ravnvald her, ikke også? Og så har du Bubber her, ikke også? Og Pelle Venegård hernede. Ja. Og så har han sådan en grimme fra Shubidua, ikke? Ja, okay. Så har du sådan hvad det hedder... Opstillingen af Hamu og Stige. Så har du sådan en Pizza Hut, det ligger heroppe, ikke også? Helt op, okay. De her Pizza Hut i London. Hvad har det at gøre med Hamus historie? Og Stige? Hamus og Stige slog op med ham, så nu er det min. Hvor er du ondt, det tager bare en sexkæreste. Man kan da ikke bare tage i til Nej, ekskæreste hvor særligt, den 10 minutter efter. Bjarke glemte sin kæreste på båden. Nej, Hamus, det er altså heller ikke okay. Du er Bjarke. Nej, det er ikke okay, Bjarke. Jeg har 58 sekunder tilbage. Keeps itself locked in a suitcase to be ready to go always. Nu op, nu står der optag. Jamen, jeg synes, I er lidt mørke alle sammen. Okay, det er fint nok. Okay. Skal I ikke prøve lige at komme tættere? Uden at lys på. Hvad? Jeg kan ikke stoppe igen, når først jeg er begyndt at optage. Prøv lige at komme tættere.